en powerkvinde. En rigtig powerkvinde. Sådan en er kronprinsesse Mary, og det viste hun, da hun løftede en personbil på et halvt ton ved et velbesøgt arrangement i Experimentarium i København. Mary ankom i strid kuling til Experimentarium, som hun besøgte i anledning af åbningen af Forskningens Døgn, en landsdækkende videnskabsfestival med 75.000 deltagere. Kronprinsessen overrakte en forskningskommunikationspris, og så gik hun en runde på naturvidenskabslegepladsen og tog arbejdshandskerne på. Med lidt besvær. Da Mary havde fået handsker på, dryssede hun lidt tøris i et stort glas, som hun fik til at boble lystigt. Bobler sørgede Mary også for, da hun leverede et kort kongeligt sæbebobleshow med masser af charme, finesse og med en fin finale. Da kronprinsessen havde stillet sulten med videnskabskage, glædede hun sig til at komme hjem til sine børn på Amalienborg. Kronprinsesse Mary, hvad tror de deres børn siger til, at de har løftet en bil? Jeg tror, de bliver nok imponeret. De fleste var vist imponeret, for det var en speciel dag. Det er jo ikke hver dag, man oplever en kronprinsesse hænge til tørre. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.